Jeg kan ikke engang se den anden her. En sidste gang tjekker René Andersen sin julebelysning igennem inden aftens snigpremiere. Vi har op på taget nu her en lysstue, der står lyser blå. Og det burde den så ikke gøre lige nu. To weekender. Så lang tid tager det René Andersen og hans to børn at sætte de omkring 66.000 lysstuer op på husets tag. Og den ser ikke helt sund ud. Den forbliver, selvom man tænder lyset. Han har gjort det 13 gange før. Men i år er det altså allersidste gang, at lysene skal tændes i Beldringe. Årsagen er, som René Andersen selv siger, at man må stoppe, mens lejen er god, og så bliver han jo heller ikke yngre. Hele jeg vil sige, efteråret her, der har folk jo spurgt, passer det, er det rigtigt, hvad vi hører? Og sagde, ja, det er rigtigt nok. Nu er hele Mulevitten blevet sat til salg. De kan få lov at tage det hele med hjem for 48.000 i dag. Og så her fra april måned af, hvis det ikke bliver solgt, jamen så bliver det stykket ud i småstykker stedet. René har allerede nye planer for taget, når julebelysningen bliver pakket ned for en allersidste gang. Vi kunne også godt tænke os at få lagt nogle solceller på taget, og så har vi jo ikke rigtig plads til at have julelys derop mere. Men selvom René Andersen virker rimelig afklaret omkring sin beslutning, er der da også tid til at se tilbage på det julelyseventyr, han har været igennem de sidste 14 år. Der har både været fra Tyskland, England og hvad man sådan hører rundt omkring. Men de kommer så også for det meste af Danmark rundt for at kigge på. Kommer du ikke til at savne det? Jo, det gør jeg nok jo. Men jeg skal nok finde på noget andet at gå i gang med på et eller andet tidspunkt.